Ja, men velkommen til. Vi har taget turen hele vejen til Momhøje fra Djævleøen og skal lave et preview af Momhøjebanen, så vi er klar til Danish Tour. Og i den forbindelse har vi en local med, Tommy Flaborg. Ja, tak. Som skal vise os banen. Jeg spiller den blind, så nu må vi se, hvordan det går. Og det bliver stillestående. Så, men ellers så har I i hvert fald en idé om, hvordan banen den kommer til at se ud. Ja. Så god fornøjelse. God fornøjelse. Jamen, hold 1. 201 meter til den hvide kurve. Den gule er lidt kortere, men den står helt nede i hjørnet, og det er noget med en forhånd ud og lægge sig, eller en turnover måske, hvis du laver baghånden, højrehåndsspiller. Der er en sø til venstre, du skal passe på, men altså, lad os se, hvordan det går. Daniel? Ja. Jeg havde ellers været meget friskere i æskurven der. Nu blev jeg sgu våd. Så tager vi den derfra. Snakken er en del af det. Lyder og snakker bare ikke så meget, vel? Nej. Nej. Ikke os alle sammen i hvert fald. Ja. Så har vi bare en stensikker bare i stedet for. Sku bedre lag op i mit. Just man. Sådan. Så. Også kan spille. Alle de dårlige steder. Ja. På hullet. Ja. Det gælder også nogle gange om at vise op. Så we show it so you don't have to see it. Ja. Something. Det er hul 1. Det er hul 1. Hvor skal vi så hen? Op. Så skal vi op ad bakken. Så kommer vi om til hul 3. Ja. Eller hul 1 af. Det er jo spillet. Fedt. Hul 2. 105 meter ned for enden ved bakken, og så 15 ind, så er du ved kurven. Så det er det, vi gør. Måske. Lad os prøve. Der er en... Hvad siger du? Du spiller også bag blind. Du spiller blind. Jamen, det var ikke det hjørne, jeg ville ind i. Okay, er min plan. Eller, der er en vold deroppe, der er godt udsyn. Ja, den kunne godt være lidt lang. Men Lægger du godt, Tommy? Nej. Det gør jeg faktisk ikke. Det er ikke anbefalelsesværdigt. Ja. Ja. Hul 4, 96 meter, lige frem, den er lidt højere end hvad vi står nu. Hejser roten ud, eller forhånden, det er sådan lidt hvad man er til. Så der er lidt af det hele her. Og Daniel, du har boksen. Ja,
Fedt. Og jeg starter bare på hul 2. Ja, det er fint. Puha. Nej, det var sgu ikke helt nok. Skide godt. Ja. Oh ja. Ikke den her gang. Din abe. Ja, tak. Fedt. First take. Yeah. Heck yeah, Daniel. Awesome. Jamen, hul 5. 78 meter, tror jeg, der stod. Ja, 78 meter. Jeg kunne forestille mig, at man kan køre noget lige på. Eller man kan køre en høj forhånd, hvis man er til det. Ja, det er det, jeg tror, der er. Så må vi se, hvordan det går. Jeg tror, jeg vælger forhånden. Der kommer en god modvind. Det er skønt. Ja. Ja, det er sgu nok meget godt, tror jeg. Cirka lidt, tror jeg. Kom tilbage. Get back. Ja. Måske. Cirka samme sted, tror jeg. Det var sgu for let hejser. Oha. If you can putt, putt better. Vil den sgu ikke i dag. Vi skal jo stå her. Yeah. Safe par. Så. Yes. Hul 7. 72 meter. Skarpt til venstre. Stor hejser for højre hånden, tænker jeg. I hvert fald det, jeg vil prøve. Så lad os give den gas. Det er Daniel, der lægger ud. Fedt. Så heldig er han. Jeg tror ikke, det er dumt, det der. Måske. Måske. Find ud af det. Det var fængsel, tror jeg. Der er faktisk ikke andet end åben her. Ja, så det var ikke i fængslet. Nej. Kunne jeg vist lige så godt bare kaste det dernede, kunne jeg ikke? Det er godt drive. Sådan. Så er vi på scorekortet. God bøde. Ja, tak. Jamen, hul 8. Par 3. 80 meter. Man kan akkurat lige præcis se kurven herfra nede til højre. Nede til højre for det hvide skilt, der står dernede. Jeg har lavet mig fortælle, at en høj hejser er en mulighed ud over her. Eller også noget måske straight på, eller en flex forhånd. Uden at ryge på lidt fairway.
så... Tomahawken er ikke dum. Måske. Find ud af det. Nu skal den i hvert fald... Putte opad. Ja. Kom ud. Det er vist ikke helt skidt. Vi ser, om jeg kan gøre det efter. Det kunne jeg ikke helt. Hold. Shit. Nej, jeg kommer over omkring det store træ herovre. Ja, okay. Så jeg prøver. Nej. Jeg tager lige en mere. Ja da. Nydeligt. Herude. There is no such thing as trees. Jeg lader være med at gå for lang af kurven. Godt par. Ja, tak. Sådan er. Ja. 186 meter par 4. Godt stykke dernede, så skal man til højre. Hvis jeg husker rigtigt, så er der en 70-80 meter fra, hvor du drejer så op til kurven. Det er nok forkert. Så må I skrive i kommentaren. Men godt du ud af. Og Daniel, du har stadig boksen. Ja, super. Det er godt, du spiller den blind, hva'? Ja. Vi skal nok holde øje. Der er ikke noget home course advantage. Ja. Det er... Den ligger ikke til birdien. Venstre side var god, ikke? Ja, ikke der. Også. Ikke der. Ikke sats på, den paner ud på den anden side af vandet. Er der vand? Jeg kom hertil. Ja, jamen bare skyd. Jeg ligger lige her foran. Ja. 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 Så ramte tre. Jeg tror bare, jeg skal op på hjørnet. Og så bliver den for lang. Det er klart. Kom ud. Tak. Okay, kick. Åh, ja. Ja, der er et putt. Bliver den stående? Ja. Der var også et pot. Ja. Ja, tak. Gå på. Tak. Rul. Hele vejen ned. Kom. Nej. Du får chancen fra mit leje. Ja. Jeg har lige set, hvordan det skal gøres, jo. Ja. Ja, det er bare at gentage, jo. Hul 11, 125 meter, dead straight, par 3, nej undskyld, par 4, kommer man på afvej, så er der
en fairway yderligere på hver side, hvis det skal gå helt galt. Men vi satser på at komme lidt dernede af, og så se, hvordan det går. Ja. Var det fairwayen? Så kom de i spil. Ja. Second fairways. Ja. Der var masser af meter. Åh, ja, det var ikke godt. Du tog den på den anden side så? Ja, det kan du godt se. Lang. Sådan. Så er vi godt kørende. Sikker bogey. Ja, tak. Hold 1, 2, 11, 12. Hold 12. 152 meter. Ja, kurven kan ikke rigtig se, men den står over til venstre. Så det er noget med at køre langt på først i drivet. Og så har man lidt at gøre godt med bagefter. Fairwayen deler sig på et tidspunkt. Så Daniel. Ja. Du har stadig kassen, så ja, men jeg Ja, det er spændende. Nu må vi se, om det kan noget. Hop. Ja. Ja. Ma. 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 Skulle lige til at spørge, om du havde set fairwayen eller teeboxen, der var derhen. Den har jo en trærod, ligesom den der kævle foran. Ja, den skulle faktisk have været længere end den. Okay. Og ikke nede før. Sådan. Det var der fairwayen delte sig cirka. Ja, ved du hvad? Det kunne sgu være, der var et bud der alligevel. Meget langt lidt måske. Kom igennem. Der er måske et bud der, ikke? Åh, godt bud. Tak. Bum. Ja. Sådan. Lækker pot. Jeg har da også lavet et godt pot i det. Ja. Det var også ret lækker. Skal vi til venstre? Ja. Jamen, hul 14. 13. Blev der sagt. 138 meter. Double mandatory for hvid. Pilen, man kan se nede i det fjerne, er et godt landingspunkt at ligge. Så er der en hejser ind til kurven. Men første pukkel er kommet igennem dobbeltmanda.
Smukt. Lige efter ja. Bogen. Så må vi se, hvad der er tilbage. Er klar med anden? Ja. Safe shotet. Ja. Der er heldigvis ikke OB, så vi prøver. Ja. Sådan. Kom godt derind af. Så han skulle være varm. Okay. Ah, lang pot måske. Lidt længere. Ja. Lidt længere. Ja, tak. Sådan. Kom. God bølge. Tak. Nope. Godt par. Godt par. Er du helt syge der mit pot, eller hvad? Hvad siger du? Er du helt syge der mit pot? Ja, det kan vi godt kalde det, tror jeg. Men det er der ingen grund til. Ej, jeg havde vel gerne mere lige på, men jeg havde lige et træ, jeg skulle udenom, skulle jeg til at sige. Ja. Yes, sir. Godt par. Ja, tak. Hold 14. 119 meter fra 4. Vi kører som regel lige på. Du kan også tage second fairway herovre, men den står nede til venstre, og så er den på en pind, så den er hævet. Og så må vi se, hvordan det spiller an. 119. Og jeg har boksen, for en gang skyld. And there's a third fairway. Fandme langt tilbage derovre fra. Det ser sgu godt ud. Ja. Holy bass. Jamen lad os se, hvad vi kan. Det før. Nej. Det ville den ikke. Det ville den sgu ikke. Det er rough. Rough og rough. Det er roughen? Roughen, ja. Det er ikke. Ja. Ja, tak. Så er det en sød lav der. Sådan. Hul 15, 112 meter, par 3, der er et straight gap, med, hvis man kan få noget til at flippe op til flade, og så fade til sidst dernede, så skulle der være et godt bud for birdie. Umiddelbart så ligner det, der er et lille forhåndsgab, men det er godt gardet. Så baghånd i det. Second fairway. Fedt, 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 fedt. Så? Ja. Juhu! Sure. Ja. Er det pot?
Ja, der er der andet. Bum. Der var også en pot. Der er der et pot i hvert fald, ja. Du har taget den der kæft, som han også har, så han lige går lidt her. Kæft, det er et stans. Det er vel noget af det der. Ja. Fæsten, mand. Thank you, Daniel. Broken raptor legs. Ja, tak. Hul 16. 76 meter med mando på højre side. Kurven står op til højre. Omkring kurven er halvdelen af det et hul. Der vil man helst ikke ned og lægge. Men ellers lige på. Og jeg har kassen. Det har du. Fedt. Ja ja, local rounds. Ja. Local kicks. Det er sgu meget godt, det der. Hul 16. 76 meter med mando på højre side. Kurven står op til højre. Omkring kurven er halvdelen af det et hul. Der vil man helst ikke ned og lægge. Men ellers lige på. Og jeg har kassen. Det har du. Fedt. Ja ja, local rounds. Ja. Local kicks. Det er sgu meget godt, det der. Ja, der var et træ i midten, man ikke måtte ramme. Det var godt bud. Stop. Tak. Jamen, hul 17, par 3, 85 meter. Man kan se den. Står herude. Der er en fairway ned igennem her, med noget, der så skal fade til venstre. Eller så er der en forhånds turnover rute. Eller en forhånd eller en turnover baghånds rute med højre. Den vej ud. Busketet derude er OB, så den skal være lang nok. Ja. Men vi tager en forhånds rute. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg ved ikke. Jeg har aldrig set... Og jeg har set dem. De andre spil ja. Hernede. Jamen, tak for tippet, for ellers så havde jeg nok heller ikke set dem. Jeg har også set dem. Ja. Ja, det er fint. Der er stadigvæk OB til venstre, så... Det var nok meget godt, tog det kick der. Bing. Godt lagt op. Ja, tak. Godt par. Ja, så er vi kommet i naturen. Ja, der er vi kommet, vi skulle i naturen, ja. Det er blot. Hvor
latten, mom høje, stor arm, eller mange kast, parfum. Den er delt op i tre øer, og man kan faktisk ikke rigtig, jo man kan godt se kurven, den står langt over til højre. Der er en 140 meter ned til en halvmur, og efter den er der 10-20 meters OB, og så har du ø nummer 2 op foran dobbelt elmasten dernede. Når du skyder derfra over mod kurven til den ø, kurven står på, så er der en dropzone til den, hvis ikke du rammer på øen i første kast, og ellers så er det almindelige OB-regler. Inden vi kommer helt derned, så er der OB på venstre side, der er OB på højre side ude på vejen, på den anden side af vejen i højre side. Så bliv på fairwayen, og så giv den gas. Daniel? Ja. Safe. Ja. Det var sgu meget godt. Den tager ned der. Den er OB. Ja. Blæ. Der. Det. Ja. Nej. Over i myretun. Ja. Perfekt. Så ved jeg, hvor den er henne. Ja. Jeg synes, det blæser rigeligt. Og så i løbet af sådan to runders, hvis du har to runder på en dag, så kan vinden godt ændre sig. Ja. Så i første runde, så har du måske stiv modvind, og næste runde, så har du stiv medvind. Altså. Hvor stor er øen? Ja. Cirkel 2-agtig. Er lygtepælen, elmasten dernede, er den indvarens, eller står der? Den er udenfor. Den er udenfor, ja. Du har længere plads bag kurven, end du har foran kurven. Okay. Du har i hvert fald været inde over øen, lad mig sige sådan. Ja, ja, Michael, det skal du øve. Professorisk i Jylland. Check. Ja. Ej, hold. Ja, måske. Ikke dumt. Godt bud. Da-da. Yes, jamen hul 19, 164 meter, par 4, triple mandatory. Så der er lige en port, man skal igennem. Lidt længere dernede er der noget, der ligner noget bænke, hvor man skal til højre. Og ellers så er der bare fri adgang til kurven. Måske. Ja, måske. Ja. Det var sgu nok ikke helt dumt, det der. Åh, oh, den var ellers fræk baghåndsrulleren. Ja. Ja, det er... Når man ikke rigtig har en forhånd, så må man tage andre midler i brug. Fairway.
på fairway. Det der. Det kunne være, at man kunne få et rigtig flot skib derned. Nej. Jo. Fairway. Hot roll tilbage. Ja. Tror. Godt hot. Jeg skulle også kunne gå 17 huller, før jeg kunne putte. Ja, tak. Hvad hul var det her? 19. Hul 20. 221 meter. Vi skal først dykke lige ud i det åbne. Og lægge sig derude, det vil være rigtig godt. Så er der en mando, når vi kommer tættere på kurven i højre side. Vi skal venstre om i indspillet. Og så er det en par femmer. Så Daniel, giv den gas. Yes. Ja, der ligger man ikke godt. Der. Yes. Ja. Nej. One of those holes. Jeg tager den anden fairway. Ja. Ja. Bliver vild. Ja. Må vi se. Det var meget flot ramt. Du glemte at filme, ja? Pain. Yes. Ja. Yeah. Don't do that. Boing. Ja. Yeah. Ja, det kunne godt. Ikke helt den rute, jeg ville, men den kom ind. Den kom derind. Ja. Ja. Ja, tak. Sådan. Det var lækker. Sidste hul, hul 23, 162 meter, par 4, står nede bag ved fairwayen, den skråner ligesom mod højre. Så godt ud til venstre, så man har et look på kurven, og så et indspil derfra. Ja. Jamen tak for runde. Selv tak. Det var hyggeligt. God vind. Ja tak. Og rigeligt er det. Ja. Ej, det er okay.
Ja. Kom. Ja, kom der. Ja. Hold. Den er sgu lang. Åh nej. Tror du var heldig? Ja, jo. Dårligt. Du kunne have lagt ned i søen, når man siger sådan. Hey. Oh no. Kom sgu lige lidt vind. Ja, tak. Jeg tager en OB6. Bum. Plus 3. Godt spil. Ja. Det fik i hvert fald vist banen, ja. Lad os sige så meget. Jeg tager en plus 17. Ja. Det var også en ny PB. Jeg spiller normalt ikke den her for lidt. Den er også det er en super lækker bane. Den er i hvert fald for de mere øde. Ja. Helt sikkert. Ja. Men virkelig dejlig bane, virkelig dejligt område. Lækker natur. Ja, altså. Det er sgu lækkert. Det er i hvert fald noget andet end bybanerne, vi ser rundt om i Danmark. Ja, det er det helt sikkert. Men altså, vi har fået vist banen frem, så forhåbentlig, så dem, der sidder og kigger med, de kan i hvert fald se, hvordan banen på nogle punkter måske ikke skal spilles, men i hvert fald, hvordan hullerne de ser ud. Ja. Og så tænker jeg, at det var det herfra. Ja. Tak for runde. Tak, selv tak. Selv tak. Yes. Tak til René, ja, for at gå rundt med kamera, filme, godt selskab, gode dad jokes. Så kører det bare. Tak til Disc Golf Vest. Med den fede bane. Også. Vi ses til Danish Tube.